vi snart skal spise, nemlig dødsult. Ja, også mig. Godt bruge noget mere energi. Jamen, der er jo masser af energi i mad, ja. Ja, og vil egentlig også alle de her madrester, vi smider ud. Gud, ja. Og vi smider vi egentlig også meget energi ud, så? Hvor kommer den energi egentlig fra? Altså, jeg tror igen, der er noget at gøre med solen. Vi fik jo at vide, at planterne bruger solens energi til at lave sukker. Ja, det er rigtigt. Og sukker, det er kemisk energi. Ja. Det kan være, det er det, de forsøger på i Case. Lad os ud og spørge dem. Det kan være, de har et planteprojekt. Ja, jeg ved lige, hvor vi skal tage hen, så. Fedt. Værsgo. Tak. Hej, I kommer lige til frokost? Ja, hej. Det var da meningen. Vi har også fundet ud af noget. Ja. Planterne laver solenergi om til kemisk energi. Kan vi bruge det til noget? Der har I fat i noget rigtig vigtigt. Der er faktisk masser af energi gemt, ikke kun i planter, men i al biomasse. Altså også madrester, der engang har været dyr eller planter på markerne? Ja, lige præcis. Og kemisk energi, det er det, som er på jagt efter, for det er let at gemme. Lige præcis. Hvis vi kan bruge den energi, som planterne har gemt, så behøver vi ikke selv lave solenergien om til den kemiske energi. Men hvordan vil I få energien ud af planterne? Man kan jo ikke bare hælde træ eller gulerødskræller på en knallert, jo. Ej, det er du ret i. Vi er nødt til at prøve at finde en metode til at få den kemiske energi ud af biomassen, så vi kan lave det om på en form, så vi kan hælde på tanken. Og det er det, vi kalder biobrændstof. Måske I har hørt om bioetanol. Det er faktisk brændstof, der er lavet ud fra biomasse. Men er etanol ikke alkohol? Jo, det er rigtigt. Det er det, der både er i øl og vin. Men man kan faktisk hælde det på tanken og bruge som brændstof. Egentlig er vi allerede ret gode til at lave brændstof ud fra den biomasse, som vi spiser. Problemet er, hvis vi laver for meget brændstof ud af den biomasse, så kommer vi alle sammen, og specielt de fattige lande, til at mangle mad. Så derfor er vi meget mere interesserede i at lave brændstof ud af den biomasse, vi ikke spiser. Hvad er det for eksempel? Det kan være slagteriaffald og planterester fra markerne. Problemet er, at vi skal bruge en hjælpende hånd til at lave de kemiske reaktioner ud af den svære biomasse. Og hvad tror I, det er? Det må være de der killinger. Nej, mig det hedder katte. Det er rigtigt. Det er katalysatorer, vi har brug for til at hjælpe os til at nedbryde den svære biomasse til dele, som vi så kan bygge sammen igen til brændstof. Så man kan altså lave brændstof ud af madrester til min knaller? Ja, på et tidspunkt, men der kommer nok lige til at gå lidt tid. Jamen, det lyder da som et super fedt projekt. Ja, og tak for frokost. Okay. Ha' det godt. Ja, hej hej.